Den her uddannelse, den er livsforandrende, og den er magisk. Det er selvudvikling, det er indsigt, og så er det et fællesskab. Kan vi så improvisere? Jeg tog netop den her coachuddannelse i Power Circle, fordi at jeg gerne ville have personlig udvikling, men også bruge det fagligt på mit arbejde. Uddannelsen har forandret mig fra at være et meget lineært menneske til nu pludselig at være åben, forstående, fordomsfri. Det, der overraskede mig allermest ved uddannelsen, det er faktisk, hvor meget jeg selv har rykket på så kort tid. Nu er det ikke længere en metode. Er I med på det? Nu er det noget, der er blevet naturligt for jer. Jeg er blevet klædt på til at være en god coach nu, fordi jeg har fået nogle rigtig gode værktøjer, som kan supplere min intuitive tilgang til at være coach. Jeg har fundet ud af, at jeg kan flytte andre mennesker på en helt anden måde med metoder. Så kunne jeg spørge, hvor du er egoistisk. Eller jeg kunne også spørge, hvor er du ikke egoistisk nok? Det er Charlottes positive tilgang til verden og livet, der gør, at det var lige nøjagtigt her, jeg tog min uddannelse. Så hvis man skal gå et sted hen for at skabe en varig forandring i sit liv, så er det her hos Charlotte og Christoffer. Og prøv at lege med alle de forskellige værktøjer, teknikker og modeller, I har fået. For mig er den her uddannelse selvudvikling, selvindsigt og et nyt liv. Altså jeg læner mig bare ind i Charlotte og i Christoffer og er fuldstændig i ro og i tillid til, at tingene er, som de skal være.